Hej og velkommen til Forsorgen Tips og Tricks. Jeg er Morten fra Forsorgens Guitarværksted i København. I dag skal vi kigge på, hvordan man skifter strenge på en klassisk guitar, altså en guitar med nylonstrenge. Og det er lidt mere besværligt, end det er på mange andre guitarer, f.eks. western og elektrisk. Så vi skal i gang. Det første vi gør, det er at løsne strengene. Og i det her tilfælde så er det en god idé at have sådan en hurtig spænder, fordi det sætter farten lidt op. Vi løsner dem alle sammen. Og klipper af. Her er det god idé at have en skævbider. Grunden til, at det er lidt mere besværligt på klassiske guitar eller guitar med nylonstreng, det er, at de er bundet fast, i stedet for at der sidder en kugle nede for enden af strengen. Så er de bundet fast, så det skal man lige lære, hvordan man gør, hvis man ikke har prøvet det før. Når alle strengene er af, så kan det være en god idé at give gribbræt en lille smule gribebrætolie. Det findes i alle mulige typer og mærker. Og de fleste guitarforretninger bør have det stående. Vi har det i hvert fald hos Forsorgen. Et tyndt lag på en klud. Og så bare tør det godt ind. Hvis det er meget lang tid siden gribbrættet har fået lidt olie, så kan det være en god idé at lade det sidde lidt. Men hvis du giver det gribbrættet lidt olie jævnligt, så kan du bare tørre det af med det samme. Det forhindrer, at der bygger sig snavs og skidt op på gribbrænder og beskytter træet en lille smule. Jeg bruger en mikrofiberklud til at tørre det overskydende af, fordi den suger rigtig godt, så vi ikke sidder og bliver fedtet på fingrene efterfølgende, når vi skal spille på guitaren. Sådan der. Som sagt, så skal klassiske strenge, de skal bindes på. Og det kan volde en smule problemer. Det er vigtigt, at du på en klassisk guitar eller en nylonstrenget guitar altid bruger nylonstrenge. Fordi den er kun bygget til det svage træk, som nylonstrenge har. Hvis man sætter stålstreng på, så risikerer man at trykke stålen af eller endnu værre ting. Så altid nylonstrenge. De skal bindes fast. Det foregår ved, at man strækker strengen ned forfra. Så skal du være lidt forsigtig med, at du ikke presser strengen ned, så den rammer i dækket, fordi så kan man nemt komme til at ridse dækket på gitaren. Igennem. Og have sådan en god 5-10 cm. Det er nemmest at arbejde med. Så folder du strengen, stumpen, rundt omkring den, der kommer op. Så trækker du ned under igen, og du kan nøjes med én gang, men jeg foretrækker at gøre det to gange på alle strenge. Her er det vigtigt, at den anden gang man gør det, at den løkke kommer til at sidde bag på stolen, så når man trækker, så låser det hele om sig selv. Vi gør det et par gange. Mange klassiske strenge har en såkaldt blød og en stiv ende. En stiv ende og en blød, hvor omviklingen er viklet lidt løsere. Det er den stive ende, vi skal bruge nede i enden med stolen. Så igennem forfra. Træk lidt ekstra streng op. Fold den under sig selv. Så to gange. Under her. Hold gerne det hele lidt stramt, så der ikke er så mange løse ender, når vi skal stemme strengen op.
Og den bagerste her trækker jeg ned, så den ender på bagsiden af stolen. Så ryger den her ingen vej. D-strengen. Tag den stive ende. Igennem forfra. Pas på, at jeg ikke riser dækket. Træk op. En gang rundt. Og to gange under her. Bagerste ende skal lige ned bagpå. Sådan der. Så er strengen låst og ryger ikke nogen der sted. Den tynde E-streng er lidt glattere end de andre. Så den skal lige have en ekstra omgang. Men igen, foran. Rundt om sig selv her. Men den vikler jeg tre gange under her. For ellers kan man risikere, at den glider ud. Og så tredje gang. Så strækker jeg den hele forfra. Så er den låst. Igen igennem. Rundt foran. Træk lidt stramt. H-strengen kan godt nøjes med to gange under her. Sikrer mig lige, at den sidste vikling kommer under og på bagsiden. D-strengen igennem. Frem. Under. Og så to gange rundt. Om lykken her. Sådan der. Og slug, husk lige, at den sidste ende kommer til at sidde på bagsiden af stolen. Her er det lidt vigtigt, at vi får klippet strengeenderne af. Fordi så kan de ligge og rasle mod på dækket. Og så får man nogle mærkelige mislyde og rasle-lyde, hvis man ikke får dem klippet af. Så de skal klippes af ret tæt på. Hold godt fast i den ene ende. Fordi det giver et lille smelt, når man klipper over. Og man skal nødt til at risikere, at det hele hakker ned i dækket. Nu sidder man strengen fast i den ende. Nu skal vi fast i den anden ende. Og her er der lidt frit slag med, hvordan man får dem til at sidde fast. Men jeg foretrækker den måde. Igennem forfra. Og så have lidt løs streng, for der skal jo noget, der skal vikles op om selve stemmeskruen. Så jeg viser det på to måder, fordi man kan gøre det på to måder. Og så viser jeg halvdelen af dem på de tre omspundne, og den anden måde på de tre glatte strenge. Jeg begynder at vikle op. Og når strengen kommer op igen, den del, jeg har sat igennem, så krydser jeg strengen ind over sig selv igen. På den måde, så låser man strengen, så den ikke glider op. Og resten af det vikler jeg bare op i hånden her. Som de fleste sikkert har bemærket, så på de fleste klassiske guitarer, så sidder sadlen og stolenækket. Det sidder løst. Og det er der forskellige, primært gamle tradition for i Spanien, hvor de er bygget. Så det er altså ikke en fejl på din guitar, hvis den sidder løst. Strengenes tryk skal nok holde den på plads, når de første er kommet på. Nået til A-strengen her. Altså ned igennem stemmeskruen. Ha' lidt ekstra slag i hånden. Gerne en 5-10 cm. Så vikle rundt. Når den del af strengen kommer op igen, som man lige har sat på, så vikler man lige over igen og folder. Så strengen låser om sig selv.
D-strengen. Igennem stemmeskruen. Lidt ekstra slack, løs streng. Og vikler rundt. Først på den ene side, når strengen kommer op. Så folder vi den ind over sig selv her. Så strengen låser. Og så kører vi bare færdigt. Der er ikke nogen grund til at folde den flere gange om sig selv. Den ene gang er rigeligt til at strengen sidder fast. På det glatte streng vil jeg vise en anden måde til at sætte den på. Jeg plejer altid på min egen at kombinere de her to metoder. Fordi de glatte strenge skal sidde lidt bedre fast, fordi de netop er glatte. Jeg stikker den igennem stemmeskruen og trækker den op igen. Så vi glæder den rundt om. Og så ind igen. Så jeg kan få mine fingre til at virke. Sådan der. Ligesom en slags knude, så trækker jeg det hele sammen. Til det låser op omkring hullet. Og så kører jeg ellers derud. Og her behøver jeg ikke at folde mere ind over. Fordi strengen er låst nok med den løkke, jeg lavede til at starte med. Igen. Ned igennem hullet. Hiv stumpen op. En gang rundt om. Læg den ned, hvis det gør det nemmere at se. Jeg låser, trækker knuden til. Ikke en rigtig knude, men en løkke. Og så kører der ud af igen. G-strengen. Ned igennem hullet. Op på bagsiden. En gang rundt om. Og ind under sig selv igen. Og træk til. Og kør derudad. Så er der strenge på vores klassiske guitar, så kan vi bare klippe det overskydende streng af. Kun tilbage at stemme. Tak for det.